der er mange rum, men sådan til vilde aktiviteter. Det er jo en rigtig fed institution, men der er ikke så meget til, hvor børn kan trække sig tilbage og tage den lidt med ro. Og samtidig så var oplevelsen også, at det der, altså, det var det, der var med til at ekskludere nogle af børnene, det var, at størstedelen af gruppen kørte bare helt op, så de der havde brug for lidt mere stille og roligt, dem var der ikke rigtig plads til. Så tanken blev, at vi ville lave et rum, faktisk herinde, et sanserum. Men der kom så, og det er jo sådan en del af den sammenskab, så det kunne vi ikke så lige helt få lov til af institutionen, det er selvfølgelig fair nok. Så det blev i stedet for at lave en sanse-kuffert, hvor man så kunne finde kufferten frem, og så indrette nede på stuen, eller et hjørne, eller et bord, hvor man netop lavede de her ting. De har været rigtig åbne. Altså de startede ud med at give os en rigtig god forudsætning ved, at de var rigtig, rigtig åbne, og der var mange muligheder. Der var også penge, vi kunne få skyld i og sådan nogle ting. Men så har vi egentlig lidt, fordi vi har jo lidt en idé om, vi gerne vil lave noget stort, synes vi. Ikke noget, der betyder noget for os i hvert fald, noget vi kan, hvor de måske er lidt mere nede på noget. Hverdagsplan. Ja, hverdagsplan. Vi synes måske, det er lidt